De fleste hjem har i dag adgang til internettet. Det giver en unik mulighed for at koble dit pillefyr for NB på nettet. NB har til det formål udviklet Stoker Cloud. Det er en måde at monitorere og servicere dit pillefyr og kommunikere med dig fra centralt hold. Det kan være, når du er ude at handle, på ferie eller på arbejde. Er pillefyret koblet på internettet, så kan vi med Stoker Cloud overvåge dit pillefyr og sende dig en besked, hvis det er nødvendigt. Stoker Cloud giver vores servicecenter en enestående mulighed for at overvåge installationerne og lede efter de installationer, der har meget unormale brugsmønstre. Vi kan så kontakte den pågældende ejer og foreslå en fejlretning eller bede om adgang, så vi kan hjælpe med fejlen. Med Stoker Cloud ved du, at dit system bliver monitoreret, og det giver dig en sikkerhed og tryghed, når du ikke selv er til stede. Så kan en fejl være rettet, selvom du ikke er hjemme, og når du kommer hjem, kan pillefyret være i drift og sørge for varme og varm vand til familien. Du kan naturligvis også selv tilgå dit pillefyr via internettet, enten med en PC eller en Mac, eller bruge vores nyeste app til smartphones. Så har du endnu en mulighed for, uanset hvor du er, at overvåge status på dit pillefyr for NB.